Normalt udkommer danske digtsamlinger i få hundrede eksemplarer, men ikke når det gælder den 18-årige digter Yahya Hassan. Han har vakt stor debat med sin debut, der allerede er trykt i 11.000 eksemplarer. Den unge digters skarpe blik på ghettoerne har skabt både ros og kritik. Selv kalder han sin stemme nødvendig. 18-årige Yahya Hassan. Jeg er fucking vred på Yahya Hassan. Selv har jeg skabt det uforskyldte. Mit navn er Yahya Hassan. Jeg har bare, hvad skal man sige, kastet en sten i vandet, ikke? Det skaber nogle ringe, det skaber nogle ting. Mine forældre ville ønske, Jeg var ufødt, og jeg ønsker det samme for dem. Indtil videre er det jo sådan et eventyr, der handler om en, der kommer fra ghettoen og ender på Gyldendal. Der kom den debat på banen, og folk de debatterer som ind i helvede og snakker om tingene og er enige og er uenige, og det er sundt. 21 søndag har fulgt en vred ung mand. Har du været ude i ghettoen før? Har du nogensinde rendt rundt ude i Trillegården eller ude i Gellerup? Har du det? Han tordner mod verden. Jeg hader jeres ulykke, jeg hader jeres tørklæder og jeres koraner og jeres analfabetiske profeter, jeres indoktrinerede forældre og jeres indoktrinerede børn, jeres skavanker og jeres bønner og jeres bistand. Yahya Hassans digtsamling udkom i torsdags. Den er skrevet om en svær barndom i et belastet kvarter i Aarhus Vest. Men det er også en barsk beskrivelse af islam og livet i ghettoen. Først og fremmest så er det jo en personlig historie, som har været nødvendig for mig. Jeg tror også, den er nødvendig for samfundet. Og modtagelsen har været overvældende. Den er trykt i 11.000 eksemplarer. Digteren fra ghettoen, nu med forlag, og så på hylde med Danmarks kulturarv. Hvad har vi? Vita Andersen, tryghedsnarkomaner. Jeg tæller ikke rigtigt blandt de dejlige damer. Vi skal netop tilbage til Vita Andersen for at finde en lignende opmærksomhed omkring en ny digtsamling. Men da vi næste gang går ned gennem strøget sammen, har jeg givet den hele armen, og jeg flørter vildt til højre og venstre. Vita Andersen rasede mod kvindernes rolle i samfundet. Vi starter i et helt mørkt rum. Yahya Hassan raser også mod sin barndom, mod ghettoen i Aarhus Vest, mod velfærdsstatens bagside. Jeg kigger ned og venter på, det bliver min tur. Mor smadrer tallerkener i opgangen, samtidig med at Al Jazeera TV transmitterer hyperaktive bulldozer og fortørnede kropsdele, Gazastriben i solskin. Når man læser den i et stræk, så får man det her sug, den her følelse af en utrolig kraft, en stemme, som bare vil ud, nogle ord, der bare vil ud. En ung mand, der har så meget på hjerte, at det næsten gør ondt både at læse det og sikkert også at skrive det. Selvfølgelig er det fedt, at der er efterspørgsel på min bog. Det er der enhver forfatter eller digters drøm. Men det er ligesom, det er ikke de ting, som rumsterer oven i mit hoved. Det er hans holdninger, der rammer lige ned midt i debatlysten Danmark. Der findes en generation af en masse dumme perker, der render rundt og ikke anerkender det samfund, de lever i. Jeg har sagt, at 80% af ghettofolket har et problem i forhold til at svindle, i forhold til at modtage kontanthjælp, i forhold til at arbejde sort, i forhold til at stjæle, i forhold til at sælge hash. Det er det, jeg siger. Og det kan du ikke modbevise, og det er der ikke nogen andre, der kan modbevise. Det kan statistikkerne vel modbevise? Statistikkerne siger ikke en skid. Statistikkerne ved ikke, hvad der foregår ude i de områder. Han taler om glemte ghettoer og socialt belastede familier, der snyder og stjæler. Og så om en generation af unge, der vil mere på hashmarkedet end på skolebænken. Hvis den her bog skal skrives, så må det være sådan. Og så kan jeg ikke forholde mig til, om den ene bliver sur, eller om den anden bliver sur. Derfor har han delt Danmark i to. En skyttegravskrig er begyndt på internettet. DR-programmet Deadlines Facebook-side har aldrig oplevet så mange kommentarer. Flere tusind skriver for og imod. Men han gør op med en livsstil i sin digte. Det står ham frit for at gøre. Peter Skovgaard skriver for Yahya Hassan på Facebook. Uanset hvad andre måtte mene, så siger han, hvad han mener. Så kan man mene, hvad man vil eller ej, men han gør det. Det synes jeg er det rigtig gode ved det her.
Jeg har aldrig syntes staten, mine forældre har aldrig syntes staten, og nogen jeg kender har aldrig syntes staten. Miss Hoda fra Aarhus Vest har også deltaget i Facebook-debatten. Jeg føler mig lidt stødt over, at han udstiller alle indvandrere som en gruppering af kriminelle og siger, at vi alle sammen er ens. Manden er meget sur. Han begynder også at udstille sin religion. Og jeg ved ikke, hvad for et forhold han har haft til det, men han har delen flot med lov til at sige det. Med 120 kilometer i timen med en fætter bag rattet. Jeg kan ikke forstå, hvorfor at vi hele tiden skal tale om, at jeg generaliserer, og at jeg støder nogle få. Hvorfor er det, vi ikke griber fat om problemet? Hvorfor er det, vi ikke griber fat om det, jeg påpeger, i stedet for at finde ud af, hvor jeg ikke har ret? Han har ramt noget hos danskerne og hos danske læsere, hvis man kan tillade sig at sige noget så generelt. Nemlig det, at du pludselig får en stemme, der siger noget om et miljø, som du kun hører om typisk fra historier i aviserne, måske også fra nogle indslag i tv, måske fra nogen, der kritiserer indvandrermiljøer, uden selv at være en del af det. Her har du stemmen taget direkte fra indvandrermiljøet selv, sagt med en meget stor styrke. Men den stemme har sin pris. Yahya Hassan har fået mindst 6 dødstrusler. Selvfølgelig tænker jeg derover, at der er nogen, som vil mig noget, men jeg vil også stemme noget. Hvis der er nogen, der kommer efter mig, så er jeg der. Jeg hader det land, som var jeres, og det land, som blev vores. Det land, som Yahya Hassans stemme vil dog ikke fortsætte i integrationsdebatten. Han går på forfatterskolen og vil i fremtiden ikke fokusere på sin fortid. Der er ikke mere slut. Det slutter her. Altså, det her værk, det er skrevet, og det er sendt ud, og der er ikke mere i det. Vita Andersen solgte 90.000 eksemplarer af sin digtsamling Tryghedsnarkomaner, så Yahya Hassan har altså stadig et stykke vej til den rekord.